Hej, i det her Screenamatic, der ser jeg på den sovende statue, som er en skulptur lavet i Rhodos, og som har stået i Dionysos Helligdom i Attika, og som er fundet i Rom. Det er en skulptur fra den hellenistiske periode, og den er skåret i marmor, og den er 2,15 meter høj. Kroppen er meget typisk hellenistisk, på grund af den her meget dramatiske postur, og måden den sådan er rimelig overdrevet. Vi forestiller en satyr, en mytologisk figur, halv mand, halv ged, der ligger og sover på en trone. En rimelig makeshift trone. Og hans krop viser, at det er hellenistisk tid, for øjnene er indsunkne i hovedet, de er ikke så udpoppede og fremstående som den arkaiske periode. Hans mund har ikke det her smil, den har en mere naturlig krumning, og ansigtet har nogle meget karakteristiske træk, som kindben og så videre. Kroppen er meget, altså måden den ligger på er meget struktureret omkring, at den ligger på den her trone, så men stadigvæk er det en meget overdrevet måde, hvorpå den ligger på tronen. For eksempel har den ene arm over hovedet, og det ene ben som bøjet. Den sidder på en måde, der generelt er meget unaturligt for at sidde på en trone og sove. Men det er meget typisk for den her periode med meget skuespil og meget dramatik generelt, og afbildning af det her. Og følelsen, der er udtryk i hans ansigt, er også meget tydelig, hvilket også er typisk for perioden, fordi man gerne vil afspejle de her følelser på en lidt ekstrem måde, så afslapningen er meget klart aftegnet i hans ansigt, og i måden han ser afslappet ud og læner sig op mod den her trone her. Så rent anatomisk er afbildningen også mere præcis end førhen. For eksempel kan du se vener omkring hans lyske, og maven ser også mere naturlig ud. Han har den her puffede atletlomme stadigvæk, men på trods af det, så ser kroppen og muskulaturen mere naturlig ud, og der er også krumninger, som forekommer naturligt langs hans krop. Statuens funktion har nok været at afbilde et mytologisk scenarie med den her satyr, og det var en god måde at bevare sin kulturelle og mytologiske litteratur på, ved at ligesom afbilde den i sin kunst. Og det er nok det mål, den har haft. Altså den har været fundet i Rom, så man kan forestille sig, at den første har stået i Grækenland, hvor den så har afbildet det her mytologi, som var en del af den græske religion, og så er den gået over til Grækenland, hvor det ligesom var et levn og noget, man tog sig af på daværende tidspunkt. Skulpturen kunne meget godt lide nogle af dem, man senere hen i renæssancen producerede, for ligesom at emulere antikken. Især på grund af dens anatomiske træk, fordi man gik meget op i anatomi, og generelt så man tilbage på de gamle videnskaber med matematikken og med kunsten og det hele. Og ligesom tog tilbageblik på, hvad der var stort dengang, og det naturalistiske i kunsten fik en resurgence på en eller anden måde. Og det afbillede den her sådan set rigtig godt. Man kan forestille sig, at den har stået i et renæssancepalæ hos en rig italiensk købmand.